Amanda Madsen, hvor vil du høre det hen? Nej, det er kun for baglinjen. Jeg var ikke kun droppe i midten, eller hvad? Jeg dropper ikke så meget midten, gør du? Ja. Amanda, du har lige vundet 25.000 kroner. Hvad var din reaktion, da du så den der bold ryge? Det kan jeg faktisk ikke huske, for det var lidt vildt. Men da alle andre jublede, så jublede jeg også. Hvad skal du bruge 25.000 kroner på? En stor julegave til mig selv. Og ikke andre. Kun mig selv. Ved du hvad? Det synes jeg er bare på sin plads. Stort tillykke med det.